Det er jo altid fedt. Det er jo mega sjovt at spille kampe og få det til at lykkes med tøserne på banen. Altså, bare fordi, at jeg egentlig stoppede på højeste niveau, så stoppede lysten jo ikke til at spille fodbold. Der var bare nogle andre ting, som man også kunne nå i livet. Så det var jo ikke lysten til fodboldspillet, som var forsvundet. Så det var rigtig, rigtig fedt, og Kolding har jeg spillet i før, og jeg tilknyttet klubben som målmandskonsulent og så videre, så det var ikke sådan helt hævet op af hatten, som det var i HB Køge, men det var stadigvæk en løsning, vi fandt, da der var brug for det. Og I spillede faktisk en virkelig god kamp mod Køge, en rigtig underholdende fodboldkamp. Hvordan var jeres egne følelser, nu I jo alligevel ikke kom derfra med point? Jamen, vi var klart skuffet. Måske vi ikke havde været skuffet inden, men efter kampen, så var vi klart skuffet, for vi synes, vi spillede rigtig flot. Jeg synes, vi spillede underholdende, vi spillede effektivt, men vi var også bare dominerende inde på midtbanen, synes jeg. Så jeg var simpelthen så stolt af de tøser, jeg nød det de gange, hvor jeg kunne stå nede bagfra og bare se og spille rigtig godt igennem, og så manglede vi lige det sidste på den sidste tredjedel af banen, men vi lykkedes simpelthen på så mange parametre, at det var jeg mega stolt af, og det var holdet stolt af, men dermed også øv over, at det ikke resulterede i hvert fald bare ét, men måske også tre point. Nu møder I AGF i Aarhus på Ceres Park i den her spillerunde. Hvad er jeres forventninger til det opgør? Jamen det er, at vi skal fortsætte det her spil. Vi skal vise, at det ikke bare er en enkelt gang, at vi har spillet det her spil, for det er også kun halvanden uge siden, at vi spillede noget, der ikke var så godt som det her. Så nu skal vi bevise, at det her det er vores niveau, det er det, vi kan. Og selvfølgelig også bygge ovenpå og få nogle mål scoret og forhåbentligvis også holde nullet nede bagved. Så det er klart målet til næste kamp. Nu har du sådan helt ordnet været i ligaen af flere omgange, og jo spillet rigtig meget fodbold, været A-landsholdsmålmand, og nu er du ligesom tilbage i målet igen i gensidig kvindeliga. Hvordan har ligaen sådan, i din optik udviklet sig over årene? Altså, jeg synes jo, det er jo meget yngre hold. På den måde forstået, at der er mange unge talenter, som præsterer tidligere og på højere niveau. Der er flere hold, der kan være med. Der er jeg lidt i tvivl om, det er generelt er niveauet, der er øget, eller er det det faktum, at vi sender rigtig mange spillere til udlandet, som vi ikke gjorde førhen. Det er nok en kombi af de to ting, men jeg synes både på banen er der sket noget, men specielt uden for banen, flere tilskuere, mere opmærksomhed, fjernsyn omkring det. Det er rigtig fedt, og jeg er så glad på tøsernes vegne over, som spiller har fast. Nu er jeg jo kun lige til låns. Men dem, som spiller har fast, det er det, de går i møde i fremtiden. Det er meget mere fokus og opmærksomhed omkring det og respekt omkring det, ikke mindst. Det er fantastisk. Hvordan ser du udviklingen fortsætte i de kommende år? Det kræver jo, at der fortsat bliver lagt et rigtig stort arbejde, og det er i medier og hvad hedder det, som DBU og så videre. Det er en rigtig stor rolle, de stadigvæk spiller, fordi det er den måde, at vi får det vist frem på. Selvfølgelig skal vi også præstere på banen, og det synes jeg også, tøserne gør. Jeg synes, at de gør fantastisk arbejde på træningsbanen. Der er også blevet optimeret der. Der er mere træning, der er mere fys omkring, der er fysisk træning. Der er altså optimeret rigtig mange ting, og det skal vi selvfølgelig være tålmodige og se, at det stille og roligt bliver bygget op, fordi det kræver jo, at vi bygger et fundament, for ellers så forsvinder det bare igen. Så det kræver rigtig meget arbejde, men det er jeg sikker på, at det skal nok komme. Og så skal landsholdet blive ved med at præstere, fordi det betyder også rigtig meget for den danske liga. Tusind tak, Stina. Vi glæder os mega meget til at se jer igen på fredag, når I møder AGF i Aarhus. Vi glæder os til at spille.